For satan, de fluer. Halløj folk, vi skal have lavet en lille væskereview i dag igen. Jeg har købt mig sådan en Juice by Mr. Cream her. Den er tom, beklager. Cacao Classic hedder den. Og jeg tror, at målet har været at ramme den der kokjo-smag. Og det har den. Den er lige så højben, den her. Den smager ligesom med kakaomælk, den skal. På den gode måde. Og jeg har som sagt dampet dem alle sammen. Så det er i hvert fald ikke fordi jeg ikke kan lide den. Den har en god chokolade, kakaomælk smag. Hvis jeg skal finde på at sige noget negativt, eller jeg siger det jeg tænker og mener. Den her væske som dampvæske, den har det samme problem som kokjoen også har, altså for mig. Jeg er ikke så meget til den der mørke chokoladesmag, hvis man kan sige det sådan. Og der har jeg, synes jeg, at kokjo-mælk, den har en tendens til at godt kan blive sådan en lille smule mørk. Jamen besk er ikke det rigtige ord at sige, men den er lidt mørk i smagen, når man kommer lidt længere ned i den. Og det er der, hvor den her kakao væske juice, den lander. Den er en lille smule mørk i den. Så hvis den skulle have været helt perfekt for mig, så skulle den have haft en lille smule mere flødesmag. Jeg ved ikke om det er noget med kan, altså nu skal jeg ikke sidde og kloge mig på det. Skulle lige have en lille sky, det er jo damp det handler om. Altså det jeg siger, det er, at den smager en lille smule mørk i smagen i forhold til hvad jeg kan lide. Jeg kan heller ikke lide mørk chokolade overhovedet. Jeg kan ikke spise mørk pålægschokolade. Det skal sgu være lys, og jeg kan også godt lide hvid chokolade. Som min kone siger, det er ikke chokolade. Fuck, der er ikke mere at sige. Juice by Mr. Cream, Cacao Classic. Den smager bare ligesom kokjo, den smager. Så hvis det er noget for jer, kokjo, så synes jeg også, I skal prøve at give den her væske et forsøg, fordi ja, I ved sådan set, hvad I får. Er I slet ikke til den lidt mørk chokoladeagtige smag, som kokjo godt kan have, så skal I jo ikke tage det. Så skal I prøve at finde en anden kakaosmag. Men ellers så er den her god. Servicemeddelelse. Kan I lide det, jeg laver? Eller kan I ikke lide det, jeg laver? Så smid lige en lille besked dernede, eller en like, eller en til nedad. Fordi uanset hvor jeg er henne i det her, om I kan lide det eller ikke kan lide, så er det ret nok for mig at vide. I kan også subscribe. Jeg tror nok, der er sådan en lille link hernede i dernede i hjørnet måske. Ja, så sig det til alle jeres venner. Jo flere der kommer, jo mere bliver jeg opmuntret til at lave noget mere. Så det er selvfølgelig en ulempe, hvis I ikke kan lide det, at der så kommer flere. Jeg tror lige, det var det for den her gang. Juice by Mr. Cream, Cacao Classic. Den får i hvert fald sådan en her fra mig af. Kan I hygge jer derude alle sammen? Hej.